Jeg er blevet træt af at have dumme venner. Damn. Man går på CBS i halvanden år, og så er det sådan noget der, man siger. Giver det mening? Jeg er træt af at have venner, der tænker med pikken. Jeg tror egentlig, det er det, det handler om. Okay. Så kan det godt være, at jeg måske ikke er den klogeste kniv i skuffen. Det kan vi godt blive enige om alle sammen. Men jeg er træt af at have venner, der tænker med pikken. Det kunne være fint nok at tænke med pikken, i nogle tilfælde. Skarpeste kniv i skuffen, så. Skarpeste... Klogeste kniv i skuffen. Okay, please, come on in. I'm now gay, please come on in. I'm now gay, please come on in. Hvad siger I'm now gay, please come on in. Okay, in timing. I'm now gay, please come on in. Det er bare, nu har jeg ikke lige set hele streamen, ikke? Og hvad man forestiller sig bare, han har bare siddet og chattet i sådan noget 20-30 minutter, og han har bare stået ude foran døren i underbukser, indtil han sagde det der, I'm now gay, please come on in. Så der. Bro, det ligner jo flowies, det der. Mate puller op på flowies, der laver sidequests. I'm now gay, please come on in. Jeg lover, han laver sidequests. Så nu rigtig godt, ikke os? Hvorfor har han heller ikke bukser på? Jo. Hvad er det, de mosler for? Hold da magle. Oh my god. Aktiveret, vi skal... Jeg gik fra fjernvarme til gulvvarme, fra røvhul til enter. Ej, jeg kan ikke lade mig. Jeg skal virkelig holde i kæft. Hvad er det, som gamer, din bror kommer ind i underbuks og siger, sov nu godt? Jeg var på ambassaden jo. Så sagde jeg, kaki. Okay, det er nok brillerne, men hvorfor ligner de to hinanden? Er det hans søn eller sådan noget? Jeg var på ambassaden jo. Så sagde jeg, kaki. At jeg manglede noget fisse. Ej, kan jeg ikke lige få den igen? Hvad var det, du sagde der? Hvad sagde kaki? Jamen, jeg trængte til noget fisse. Fisse? Er det en pizza? If you can't break bread or fake. Really? Goofy ass, I show speed. Really? På med rum shit, klokken er fucking 11. My bad. Står nissen der stadig? Nej. Shit. Nisse snakken. Den til at tykke på, om jeg altid har fået næsblod. Altså, jeg havde sådan en periode, hvor jeg havde bare næsblod hele tiden. Og så hjælper det at putte sådan noget istanding op i ganen. Så I hende lige, hvordan hun sitter. Jeg har set Misha begynde at lave OnlyFans. Fuck healer. Det er ikke noget, jeg selv undersøgte, vel? Efter man er blevet klippet, det dræber alle bakterierne. Er det lige meget, hvor meget frisør renser? Er der alkohol i parfume? Selvfølgelig er det. Ja, du skal ikke så godt. Er der alkohol i parfume? Gå ind og drikke parfume. Nej. Jeg skal ikke drikke parfume. Lige meget. Det var faktisk virkelig dårligt. Ej, det var virkelig dårligt. Jeg er ikke engang på det med kral. Hvad tror du selv? Hvad er det en random spørgsmål, bro? Jeg er ked af, jeg hate to be that. Masser af skat, kan du lige være med at rykke i mig? Og masser. Livstiltet. Ej, det der er usøst. Det der er usøst. Og masser sidder og ryster i mig. Jeg sidder og bliver tatoveret. What the fuck? Ej, nej. Hvad ser det cool ud? Er det ikke den første tat, han har fået også? What? Ad, hvad ser det sygt ud? Nej.
Har hun også fået en? Chat. Rygterne går på, at Pete stadig sidder på McDonald's. Nej. Det er nok, fordi vi lige tænker bare to gutter, der bare har sat sig ved dig. Nej. Jeg tror, ja. Ja, det er ikke engang løgn. Det ligner også bare, at nogle forældre, der bare har smidt dig på magen, og så de kører hjem. Jeg har egentlig en stor cola. Ja. Fuck, det er skrald! Nå. Er jeg her, eller hvad? Jamen, der er også nogle andre lige, du også skal... Det er fordi, det der går ud på, det er... She jumped. Wow! What the fuck? Did you see that? En lille pistol her. En pistol også. Den er lige så lang som en pik. Kom og snak med mig, Pelle. Tak for dig, Halle. Jamen, han skal lige have den tid her. Fuck, kalden han blev langhåret, mand. Ja, det er bare fik den på døren. Bare åbne den og fik døren. Ja, altså. Det er sådan en 16-årig Jax. Audio-Technica headset, der er alt for langt hår. Det er movement guard, det der. Oi. Jeg har ikke to. Jeg har en enkelt. Hvad? Ud af bilen. Ud af bilen! Hvorfor? Jeg siger ud af bilen. Hvorfor det? Jeg siger ud af bilen. Det, bro, du gå tror... ud! Gå ud! Du tror mig sgu da ikke gå på noget. Gå ud! Gå ud af bilen, sagde jeg. Hold nu din kæft! Og så er der ikke noget life fix på det. No way. Der var en skøret kniv. Hvor planer I? Der er godt nok grimt, man er. Bibi! Du skal nade. Er det ham, der er det bare for IQ-bamsa i stor stil, eller hvad? Ja. Ikke der. Ja. Rønne Boxen Butterfly Ultra Fast 2. Sætter nej. Sin City.